jeg ved ikke, hvad tilgivelse er for andre, men tilgivelse for mig er, at det er ikke så meget det at tilgive den anden part. Det er ikke så meget at tilgive det, de har gjort. Men tilgive er at lade... Altså, man giver sig selv lov til at slappe af. Og man giver sig selv lov til at lægge det der, hvor det hører til. Så det er ikke fordi, at jeg forstår, hvad hverken min far eller hende, min veninde gjorde. Det er ikke, fordi jeg forstår det. Og det kommer jeg nok heller ikke til. Lige umiddelbart. Men jeg tilgiver det, fordi jeg bliver nødt til at give slip på det. Og det kan jeg kun ved at tilgive, har jeg fundet ud af. Så det er en gave til dig selv? Det er en gave til mig selv, ja. Det er det. Det er noget, jeg gør for mig selv, ikke for dem. Og ikke fordi de skal synes, at jeg er et godt menneske. Det er noget, jeg gør for mig. Det er noget, jeg får noget ud af. Så jeg kan leve mit liv. Og så jeg får et liv. Et godt liv. Det er... Folk tror, at tilgivelse er noget. Noget med at acceptere det, der er sket. Og acceptere, at... Ja, dem, der gjorde de onde ting. Men det er det ikke. Det er noget, man gør for sig selv. For at komme videre.